Det er et svært spørgsmål. Hvem er Beatlerne? Men jeg må sige Ringo, fordi at jeg kan godt lide ordspil, og det kan jeg også godt. Det er for eksempel ham, der også har fundet på Yellow Submarine. Nu tænker jeg lige alle sammen igennem, for at lyst til at sige Ringo. Jeg tror, jeg vil sige John Lennon. Jeg tror måske John Lennon. Altså, jeg er klart en Lennon-pige, det må jeg sige. Altså, jeg synes, han var den vildeste. Nok en af de vildeste, der nogensinde har gået på jorden. Jamen, det må vel være, at jeg som lille leger på gulvet, og så hører mine forældre Beatles i radioen. Første gang min far har sat Beatles på med She Loves You, ja, han havde alle de gamle Beatles-singler. En juleaften, da mine store brødre de fik Abbey Road, og det har været omkring 70, så jeg har ikke været ret gammel. Og så blev den jo simpelthen spillet i uendelighed. Så den er kodet ind i min grund-DNA. Så hver gang jeg hører det, så åbner det jo sådan en tidslomme ind til den tid. Mads Lennon blev skudt, den husker jeg meget tydeligt. Jeg kommer hjem med en skolekammerat fra 6., 5. eller 6. klasse, som hedder Tony Kroner. Vi skal hjem til hans mor og have boller og kakao, tror jeg. Og så sætter hun en Beatles-plade på, som var Revolver. Og kombinationen af, at Tony Kronermans mor måske var den lækkerste mor i hele Vandløs, og så Beatles, og så der var sølvpapir i alle lofterne. Jeg ved ikke hvorfor, men det var der. Den kombination var fantastisk, og det synes jeg var for mig en god introduktion til Beatles og Tony Kronermans mor.